Han spiller efter medlemsliste for Danske Teaterforening. Det fede er, at han vender sig om med sådan et smadret kæm en gang med nu. Se, hvad jeg kan. Yeah. Jeg skal være glad for, at Torben ikke er her, så må du komme i skole, du. Ja, men det trænger lidt.